I dag vil jeg løse en pyramids, og til det, der skal vi vide, hvad den gør. Det her, det er en kantbrik. Så er der også en midterbrikke. Den sidder heroppe. Den kan ikke rykke sig, lige meget hvor meget jeg prøver, selvom jeg drejer den til siderne. Og sådan her, den kan ikke rykke sig, fordi den sidder fast på skelettet. Så er der en topbrik. Det vil altid sidde på en midterbrik. Den kan heller ikke rykke. Og det var det. Så lad os komme i gang. Okay. Man skal gå efter at finde tre af dem her, der passer på en farve. Nu tager jeg den gule, fordi den ligger op. Og så tager jeg alle brikkerne og flytter herop, så den ligger rød og gul skal herop. Så skal jeg finde en blå og gul. Den sidder her, hvor den grønne skulle sidde. Så må jeg tage en tilfældig brik, tager jeg bare den her, og bytter ud med den. Så jeg drejer den her ned, den her herind, og bytter den ud. Så kan jeg starte forfra og sætte den blå herop. Okay, så skal jeg finde en grøn ondul. Den har jeg fundet her. Så skal jeg også slå den derop. Så laver jeg lige hjørnerne. Okay, så er vi så langt her. Så skal vi have den her brik vendt op. Det gør vi ved at bytte de her to brikker. Sådan der. Det var det. Farvel.